og velkommen til Røgvindrapporten. I dag der skal vi tage endnu et uofficielt mærke. Et rigtig specielt uofficielt mærke. Ja, Røgvindrapporten mærke. Det er væk, hvor er det? Røgvindrapporten mærke, vi skal tage i dag. Ja. Så vi skal bygge en røgvinder. Det skal vi. Og så skal vi have den godkendt hos en leder. Det er Magnus. Magnus er vores leder. Ja. Altså man kan sige, at grunden til, at vi har mærket, det er jo fordi, at altså, vi er røgvinderrapporten, ikke? Ja. Men det er jo kun altså, på sin plads, at vi også bygger en røgvinder for ligesom at bevise, at vi har fortjent at have mærket. Ja. Skal vi lægge en plan, eller? Vi skal have et eller andet propelagtigt, noget der kan vifte væk. Altså jeg fandt sådan en her før. Jeg har fundet den her. Ja. Det er fordi, jeg så tænkte, at så kunne man ligesom holde her, og så langt væk. Så skal vi jo have et eller andet på her, der... Har vi noget tape? Ja, det har vi. Skal vi ikke lige tape dem her sammen til starten? Jeg kan også bare lige hente nogle gaffetape. Ligger du sådan på en snede i alt? Ja, okay. Så prøver vi at se, om vi kan finde et andet, vi kan sætte på. Okay, vi går lidt herud. Det kunne være rart at finde et eller andet sådan... Jeg ved ikke, sådan nogle skiver af et eller andet, som ikke vejer så meget, men som ligesom kan dreje rundt på den der. Hvad laver du, Alberte? Hvad laver hun? Hun er ikke her noget. Nej, det kan jeg godt se, hun ikke er. Jeg vil bare lige kigge, om der var et eller andet flat, skiveagtigt hernede. Skiveagtigt? Jeg tænker, hvis man har sætter sådan nogle stykker, et eller andet. Sådan et eller andet, der kan vifte rundt. Nå, jeg i hvert fald skal jeg tape dem her sammen, eller hvad? Ja, gør lige det. Ja, bare på enden. Uæh. Vi skal have et eller andet til at rulle den med. Ligesom sådan en cykelkæde, og vi skal have noget her omkring. Jeg ved ikke, om det går for langsomt. Vi kigger lige hernede først. Der er snor der. Ja, perfekt. Det skal jo. Der er altså et andet snor her. Skal vi kigge i skabene ovenpå? Er der ikke bare et sted, hvor der er noget pap? Men vi kan godt lade kigge. Kan man ikke godt skille det her helt ad? Hvad hvis vi tager den her af? Putter den ud over krykken? Altså det samme koncept som det her. Og så bare putter den rundt om krykken i stedet for, så vi kan have nogle lange papstykker på, så den ikke går imod den her. Jo. Du kan godt, den kan sidde rundt om krykken. Det aner jeg ikke. Jeg tror overhovedet ikke, den kan. Ja, sådan her. Vil du ikke have flere på, så? Det kan godt ske lidt smart. Så kan det blive mere højt, tænker jeg. Der er der en der. Hvis du sætter to på, det er piskoldt. Så vi afmonterer den her igen. Men vi skal have lavet et eller andet ved det her. Ja, skal vi have lavet nogle strimler. Sådan noget her. Det passer lige med bredden, tror jeg. Ja! Tada! Jeg kan lige fjerne der. Er det sådan nogle... Det tænker jeg, sådan nogle, ja. Nogle flaps. Tror ikke, det er godt? Jo. Så skal vi på en eller anden måde have dem sat på. Ja. Jeg tænkte sådan her. Og så kan der være snor herude, måske. Skal du lave en til den her over os? Jamen, der skal vi måske bare lave en, der er halv størrelse, så vi her kan have noget snor herude. Hvis du bliver stukket ned af en kniv, så må du bare lige leve med det, ikke? Men man skal lige lade den igen, jo. Det er sådan en midlertidig røgvinder. Det er lidt ligesom en brændslukker. Altså, når ikke der er mere skum i brændslukkeren, så virker den jo heller ikke mere, før den bliver ladet op igen. Sådan. Kan du ikke bare starte med at sætte dem fast på den der nede, så sætter vi dem fast på den her bagefter. Altså, det her ikke godt. Det bliver den bedste røgvinder, jeg nogensinde har bygget. Det er også den første. Og færdig. Sindssygt. Lille test. Nej, det kan jeg love dig for, at vi ikke skal. Sådan her. Det bliver godt alvorligt. Så laver vi lige sådan en stopper her. Så kan nemlig ikke køre for langt den der vej heller, ikke? Tror ikke det er godt? Jo, nu tror jeg, vi skal have en løfter, men så bliver det sidste. Så har vi et styks røgvinder. Det der sker, det er, at Alberte hun kan stå og holde den sådan der. Yes. I strakter. Så er der noget snor her, og så kan man trække i det. Så løber man, og så den her, så drejer den rundt. Og så så vender det røgen. Ja, det er det, der sker. Nu skal vi have lavet bål til os. Yeah. Let's go. Yes. Så, Alberte, du er kommet i noget røg. Ja, vi skal vende røgen, så jeg ikke får den i hovedet. Ja, præcis. Tror du, jeg skal gøre sådan her? Ja, det tænker jeg. Okay, vi vender røgen. Er du klar? Jeg er klar. Vend den for den. Nej. Jeg er sådan der. Ja. Den blæser i hvert fald røgen op i mit hoved. Det kan være, at I skal prøve at have den lige på den der måde. Og så
så gør det, så kører jo røgen ud. Ja, vi skal lige lade den op igen. Okay, så prøver vi igen. Okay. Nu holder jeg den lige på røgen. Ja. Er du klar? Får du røg i hovedet? Ja, det gør jeg. Får du stadig røg i hovedet? Nej! Er det rigtigt? Ja. Nej, hvor fedt. Der er sådan et hulrum. Så, nu får du røg i hovedet Way! Igen. Ej, hvor fedt. Ej, det var nice. Det er et røgskjold. Det er et røgskjold. Den vender i hvert fald røgen væk fra mit ansigt. Nice. Perfekt. Jamen, så fik vi... Det gjorde vi. Så fik vi lavet en lille røgvender. Vanvittig gode røgvender. Den er sygt godt. Og vi prøvede også lige før, at den kan også hjælpe med at starte et bål. Ja, det er sådan... Post. Det er smart. Det er mega smart. Det var alt, hvad vi havde i dag. Det var det, ja. Hvis du godt kunne tænke dig at se os forsøge at tage 5 rullader på 5 kvarter-mærket, så kan du se lige her.